Hej Clemet og Andrea. Hej. Hej. Hvad laver I i dag? Ja, lige nu så bliver vi interviewet. Ja. Men så har vi glædet så meget, vi har spist aftensmad og fået kage. Og hvor er I henne, Andrea? Vi er, lidt ude for Frederikshavn. Jeg ved ikke lige, hvor vi fik det. Vendesyl Friskole ved Mosbjerg. Nemlig. Og hvorfor er vi her? Det er fordi, at dem i uniform, de skal være med til DM i Frederikshavn. Ja. Nemlig. Har I fået aftensmad? Ja. Ja. Var det god mad? Ja. Mm. Og hvordan gik busturen herop? Den gik godt. Den gik godt. Mig og Andrea, vi sad så. Så fik vi talet i bilen og smidt lidt slik. Lidt meget. Lidt meget slik. Ja, jeg har ikke helt tømt mit slik lige, men jeg tror, at Andreas, det bliver rigtig godt. Og hvad skal I lave i morgen? Der skal vi øve. Ja. Sammen med Michael Trane som dirigent. Og så skal vi i svømmehallen. I svømmehallen? Ja. Ej, hvor dejligt. Ja, det bliver rigtig sjovt. Ja. Der frygter bare lidt, fordi vores buschauffør sagde, at han ikke gad at køre om morgenen, så frygter lidt, vi skal køre til Frederikshavn lidt andet, måske. Jeg ved ikke, om det passer, men... Vi håber, han vil køre i morgen. Ja, det håber jeg. Okay, kan I vinke til dem derhjemme? Ja.